Vinteren 1938 trådte Stanley Hooker ind på Rolls-Royces fabrik i Derby, lige der, hvor larmen var værst. Han sagde selv, at han næsten ikke havde praktisk ingeniørerfaring. Til gengæld kom han med matematik, fysik og en skarp forståelse af aerodynamik. I et stille kontor, mens produktionen brølede omkring ham, rettede han blikket mod Merlin-motorens svage indsugning. Tallene viste ham vejen. En kompressor i 2 trin, der kunne presse tæt luft ind i cylindrene, selv højt oppe. Ved den første prøve gjorde beregningen det, den skulle. Spitfiren fik omkring 113 km i timen mere, og dens kamphøjde steg med omtrent 3 km. Det ændrede jagten i højden. Britiske piloter kunne klatre fra og manøvrere mod den frygtede Focke-Wulf 190. Hooker standsede ikke ved stempelmotoren. Han pressede på for Frank Whittles tidlige jetturbine og hjalp med at flytte flyvningen ind i en ny hastighedsverden, før krigens støv havde lagt sig. Senere blev det samme instinkt sat ind på helt andre maskiner. Britannia-flyet skulle reddes. Olympus-motorerne voksede frem til Vulcan-bombeflyet og Concorde, og Hookers fingeraftryk lå over nogle af tidens hurtigste fly. Arkiverne fører os gennem karrieren hos en mand, der nærmest snublede ind i ingeniørfaget og endte med at skubbe luftfarten mod overlyd. Fra Spitfire til Concorde handlede hans arbejde om én ting: motorer, der gav flyene nyt råderum. Da Hooker mange år senere blev bedt om at pege på sit største bidrag, vendte han tilbage til Merlin-motorens kompressor i 2 trin. Han beskrev den som sin egen idé. Han foreslog den, fastlagde kravene og lavede beregningerne. Og den virkede ved første forsøg. Resultatet var, sagde han, omkring 113 km i timen ekstra for Spitfiren og omtrent 3 km mere i kampens højde. Prøveflyvningen blev et billede på hele forskellen. En britisk pilot steg forbi en Focke-Wulf 190, mens modstanderen ikke kunne følge med. Kompressoren viste, hvordan man kunne tvinge mere luft gennem motoren og hente mere kraft ud af Merlin. Ved krigens begyndelse lå ydelsen omkring 1000 hestekræfter. Ved krigens slutning omkring 2000. Sådan kunne det britiske flyvevåben blive ved med at holde tyskerne bag sig. En vurdering i kilden går endda så langt som at sige, at uden Hookers arbejde kunne slaget om Storbritannien være gået anderledes. Hooker var søn af en landbrugsforvalter i Kent og viste tidligt talent for fysik og matematik. Som 28-årig havde han grader fra Imperial College og Oxford, men var tæt på at blive evighedsstudent. Så tog han et forskerjob ved admiralitetet. Ingeniørbanen kom først, da oprustningen i slutningen af 30'erne fyldte flyfabrikkerne med nye produktionslinjer og brug for skarpe hoveder. I begyndelsen af januar 1938 mødte Hooker op i Derby til samtale med Ernest Hives fra Rolls-Royce. Dagen var kold, våd og elendig, sådan huskede han den. Han undrede sig over, hvorfor han overhovedet var kommet, for jobbet ved admiralitetets forskningsafdeling var allerede godt. På Hives kontor lå hans papirer klar på skrivebordet. Matematik fra London, doktorgrad fra Oxford og en bunke teoretiske artikler om aerodynamik. Hives bladrede papirerne igennem og ramte straks det ømme punkt. Hooker var ikke meget til praktisk ingeniørarbejde, og det indrømmede han. Hives lod sig ikke skræmme. Ifølge Hookers erindring mente Rolls-Royce, at den slags kunne læres. Så spurgte Hives, hvem Hooker arbejdede for, tog telefonen og bad sekretæren få fat i Sir Charles Wright. Hooker havde ikke fortalt admiralitetet, at han var til jobsamtale, så situationen blev ubehagelig. Efter samtalen lagde Hives røret på og lod forstå, at chefen var vred, fordi Hooker netop var blevet forfremmet. Men Rolls-Royce kunne få ham, hvis de ville. Da Hooker begyndte, blev han ført gennem en storm af aktivitet. Telefoner, skrivemaskiner, store tegnebrætter og folk med travlt. Midt i det hele fik han et lille glasinddelt kontor. Der stod et tomt skrivebord, en reol, en telefon og en stol. Så blev han efterladt der. Første dag skete der ingenting. Anden dag heller ikke. På tredje dag tog han The Times med, fandt piben frem og begyndte at ryge, selvom rygning kun var tilladt på et bestemt tidspunkt.
Til sidst blev kedsomheden for meget. Han gik ind i nabokontoret, hvor unge mænd sad bøjet over tegninger og beregninger. I hjørnet sad en ældre, gråhåret mand, stille og tilbagelænet efter frokost. Hooker mente, at han vist sov. I Derby begyndte det med en bunke kurver fra en prøvestand for kompressorer. Jeg spurgte manden ved riggen, hvad han målte. Tryk, luftmængde, temperatur, hele molevitten. For mig var det råstof. Jeg var trænet i netop luftstrømme og varme, så jeg tog tallene med på kontoret og regnede dem igennem. Uden endnu at have haft en Merlin-kompressor helt tæt på, kunne man alligevel udlede noget om diffusorens virkningsgrad og rotorens tab. Konklusionen var klar. Kompressoren måtte ændres. Jeg skrev en rapport og sendte den op gennem systemet. Først skete der ingenting. Så landede den hos chefingeniøren, som fandt den interessant og sendte den videre til manden med ansvaret for forsøgene. Omtrent en uge senere stod forsøgschefen pludselig i døren, netop som arbejdsdagen var slut. Han viftede med rapporten og ville vide, om jeg havde skrevet den. Da jeg sagde ja, kom afgørelsen uden ceremoni. Ansvaret for kompressorerne var mit. Sådan fik jeg mit første rigtige job. Dagen efter krigen var erklæret, en mandag, holdt Hives sit sædvanlige store tekniske møde om Merlin-motorens stilling. Nu handlede det ikke om at blive en pæn nummer 2. Krigen skulle vindes. Hos Rolls-Royce havde Hives allerede gjort fabrikken klar til at fordoble produktionen næsten fra den ene dag til den anden. Værktøjsmaskinerne, materialerne og planerne var på plads. Mændene måtte betale prisen i arbejdstimer. Da krigen først var i gang, arbejdede mændene i Derby 18 timer i døgnet 7 dage om ugen. Det var ikke symbolsk travlhed. Hver eneste motor, der kæmpede i slaget om England, kom faktisk fra værkerne i Derby, for på det tidspunkt byggede ingen anden britisk fabrik Merlin-motorer. Stemningen i 1940 var stram som en fjeder. Hurricane og Spitfire fløj med Rolls-Royce-motorer, der var mindre end de tyske. Derfor skulle de presses til samme, helst større kraft. Det krævede udvikling på grænsen af det mulige. Alligevel lykkedes det gennem krigen at løfte Merlin fra omkring 1000 hestekræfter til omkring 2000, uden at selve grundmotoren blev skiftet ud. Den kunne stadig sidde i Lancaster, Hurricane, Spitfire og Mosquito. Ingen grundlæggende ombygning. Tyskerne valgte en anden vej med Focke-Wulf 190 og en stor, tung, luftkølet motor. Hooker kaldte det dengang rå kraft uden finfølelse. I Derby var besættelsen enkel. Merlin skulle blive ved med at ligge foran de tyske motorer, og det gjorde den. I sommeren 1940 var stempelmotorjægerne allerede i luften over slaget om England. Nede på jorden i et forladt støberi kørte et helt andet projekt i hemmelighed. Frank Whittles jetmotor. Ideen var radikal, og opbakningen var tynd. Stanley Hooker var en af dem, der tog den alvorligt. Flere gange prøvede han at få Hives til at se motoren selv. Hives spurgte nøgternt, hvad den egentlig kunne. Svaret var omkring 4,5 kN i trykkraft. For Hives lød det næsten latterligt lidt. Hooker var overbevist om, at tallene skjulte et gennembrud. En søndag tog Hives ham med i bilen for at se Whittles motor køre. Hives gik rundt, lyttede og sagde næsten ingenting, mens Whittle forklarede fordelene. Til sidst var det ikke teorien, der fangede ham, men manglen på motorer. Whittle havde kun 2 og kunne ikke få delene fremstillet hurtigt nok. Hives svarede praktisk: "Send tegningerne, så laver vi stumperne." Rolls-Royce gjorde netop det, og jetprojektet fik pludselig adgang til en helt anden værktøjskasse. Ministeriet for flyproduktion havde allerede lagt de første Whittle-motorer hos bilfirmaet Rover. Men i 1942 var forholdet mellem Rover-ledelsen og Whittle næsten gået i hårdknude. Hooker hørte om striden og fortalte det til Hives, som begyndte at se en mulighed. En aften tog en Hooker med til middag med Rovers formand. Efter en middag til omkring 5 shilling kom byttet på bordet. Hives mente, at Rover ikke var et egentligt motorfirma og burde slippe jetarbejdet. Til gengæld tilbød han Rolls-Royces tankmotorfabrik i Nottingham. Formanden sagde ja. Sådan fik Rolls-Royce-fabrikken og ansvaret for den videre udvikling af jetmotoren. Miljøet var ungt og usædvanligt frit.
Selv Stanley Hooker var kun omkring 35 eller 36 og var chefen. Fortælleren selv var 30. Holdet kunne ændre motorerne, når en bedre løsning dukkede op. Hvis ideen ikke krævede tung produktion, blev prøver ofte lavet om natten og testet næste dag. Krævede den støbegods, pladearbejde eller andre dele, stod Rolls-Royces ressourcer bag dem. Derfor kunne de flytte jetmotoren langt på få uger. Det var ingeniørarbejde med krigstidens tempo. I 1944 gjorde Meteor-jetflyet tvivlen til skamme. Det blev hurtigt nok til at skyde en flyvende bombe ned, og Hookers hold havde vist, at jetmotoren ikke var en blindgyde. Ministeriet bad derefter om en motor på omkring 18 kN trykkraft, omtrent det dobbelte af det tidligere niveau. Hooker blev sendt til Amerika, hvor samarbejdet var usædvanligt åbent. Briterne fortalte amerikanerne, hvad de arbejdede på, og Whittle havde endda givet dem en motor. Men hos General Electric Company fandt Hooker til sin forskrækkelse ud af, at de allerede lå tæt på samme mål. Da han kom hjem, skruede han straks ambitionen op til omkring 22 kN. Ministeriet sagde ja. Så enkelt kunne store beslutninger stadig træffes. Arbejdet begyndte i januar 1945. Midt på året kørte motoren, og i oktober samme år tog flyet verdensrekorden i hastighed. Det var det første fly, der kom over omtrent 965 km/t. Udviklingen gik pludselig i spring. Den nye motortype var ikke kun et våben til jægere. Den pegede mod en helt anden lufttransport. Hooker var blandt dem, der tidligt forstod det. På Rolls-Royces værksteder i Derby havde man i næsten 20 år bygget motorer til rekordflyvninger. Her blev de berømte Derwent jetmotorer samlet, motorer, der kunne sende et fly op i hastigheder, hvor den glatte luftstrøm brød sammen i brutale chokbølger. Men den næste chokbølge ramte Hooker personligt. Et af hans projekter gik skævt, og forholdet til hans mentor Hives brød sammen. Hives mente, at der stod for meget på spil med Avon-motoren til at arbejdet kunne blive det, han foragteligt kaldte en garage. Det skulle tilbage til Rolls-Royce i Derby. Hooker spurgte, hvad der så skulle ske med ham. Svaret var en tvungen pause hjemme i 3 måneder. For Hooker lød det som en grov belønning efter 11 års hårdt arbejde under Hives. Han sagde fra. Han ville ikke oplyse, hvor han tog hen, og Hives skulle ikke regne med bare at kalde ham tilbage. Hooker gjorde det klart, at hvis han blev sendt hjem på den måde, ville han aldrig igen arbejde på en fabrik, Hives kontrollerede. Sådan skiltes de i Barnoldswick. Hooker huskede dagen som dybt ulykkelig og traumatisk. Holdet for gasturbiner i Barnoldswick havde ellers leveret enorme resultater under Hooker. Efter Whittle blev han set som en af de vigtigste britiske ingeniører på området, måske endda en af de vigtigste i verden. Derfor virkede det som et slag, da problemerne med Avon førte arbejdet tilbage til Derby, og Hooker fik en forholdsvis lille opgave. Hives fik ham dog overtalt til at vende tilbage og lede forskningen i Derby. Men posten var langt fra det, Hooker havde ventet. Hives havde ifølge Hooker lovet ham, at han skulle være chefingeniør hos Rolls-Royce. Nu var Hooker omkring 40, og han mente, tiden var inde. Han havde haft ansvar for turbinearbejdet, da han var omkring 30. Da han rundede 40, følte han sig klar til at overtage hele firmaets tekniske retning. I stedet sagde Hooker op. Bristol Aeroplane Company var på vej ind i jetalderen og manglede netop hans erfaring. Selskabet havde alvorlige problemer med motoren til det nye passagerfly Britannia. Hvis løsningen ikke kom hurtigt, kunne firmaet bryde sammen. Hookers første opgave blev at redesigne den besværlige turboprop-motor. Ansvaret vejede tungt. Han følte, at han var den eneste i virksomheden med virkelig erfaring i jetmotorer. På motorskolen talte chefingeniøren Stanley Hooker til flybesætninger fra Royal Air Force, Royal Canadian Air Force og Canadian Pacific Airlines. Behovet var klart. Mere og mere motorkraft. Derfor måtte man vende sig mod turbinemotoren. De åbne motorhuse lå fremme til inspektion, og ved siden af dem lå de indre dele, som skabte kraften. Hooker ledede Bristols motorhold i de år, hvor regeringen brugte store summer på nye jager- og bombefly. Da den mægtige Vulcan, den flyvende pil,
skulle have motor, ville Hooker bygge noget stærkere end det, hans gamle kolleger hos Rolls-Royce kunne præstere. I 1958 blev TS-2 bestilt som datidens dyreste flyprojekt. Det blev tegnet omkring Olympus-motoren, som Hooker var næsten barnligt stolt af. På et julekort satte han Olympusbjerget, knap 3.000 meter højt, over for motoren med omkring 43 kN tryk. En ven fra Rolls-Royce svarede tørt og spurgte, hvordan vægten så passede. Men mens motoren fungerede, voksede kravene fra flyministeriet. Ændringer, forsinkelser og slagsmål om specifikationer sendte prisen op i et hidtil uset leje. Da luftstaben krævede en aktionsradius på omkring 1600 km for TS-2, syntes Hooker, tallet lød grebet ud af luften. På en flyveplads udfordrede han en af topfolkene med regnestykket. De sidste godt 240 km ville koste omkring 620.000 pund per kilometer. Selv det, mente han senere, havde været for lavt sat. Efter få år kom TS-2 i luften, og præstationerne blev omtalt som strålende. Så i 1965 blev projektet lukket næsten fra den ene dag til den anden. Bag beslutningen lå en slingrekurs. Et forsvarspapir fra 1958 havde dømt bemandede fly ude og sat sin lid til missiler. Da missilsporet siden faldt væk, stod politikerne uden både fly og missil. Så bestilte man igen fly. Lodret startende supersoniske projekter, TS-2 og andet. Da Healy kom til, vendte regningen tilbage med fuld vægt. Løsningen blev at købe F-111 på kredit. På få år var kursen altså inde igen og ude igen. Hooker sagde, at det mindede mere om et kapløb på vandet, end om en politik, man kunne styre efter. Hans største håb for Olympus lå nu et andet sted. Passagerflyet Concorde. Men også der fulgte 18 års udvikling, trusler om aflysning og venten, før de første ruteflyvninger begyndte i 1976. Mens slagsmålet først om TS-2 og siden om Concorde fyldte alt, arbejdede Hooker stille videre med en helt anden motor. Den skulle bære det første lodret startende kampfly, Harrier. Problemet var, at motoren fandtes før flyet. Hooker pressede ikke voldsomt på. Han var selv usikker, og holdet var bundet til TS-2. Så kom brevet fra Sidney Cam hos Hawker. Han ville vide, hvad Hooker gjorde ved lodret start. Hooker sendte brochuren fra Pegasus og lagde sagen til side. Få uger senere ringede telefonen. I den anden ende var Sidney Cam ilter som altid. Han ville have Hooker på besøg, for Hawker havde tegnet et fly rundt om motoren. Hooker spurgte, hvilken motor. Svaret var den lodret startende. Da Hooker kom frem, så han billedet af P-1127. Pegasus sad allerede på plads. Hooker regnede med, at Hawker først ville flyve almindeligt. Dyserne kunne bare pege bagud, og så var maskinen et konventionelt fly. Cam afviste tanken. Hawker-fly var efter hans mening smukke og velopdragende. Der var intet at bevise. Første prøve skulle være lodret. De bandt flyet fast i en line. Da det lettede, for det fra side til side. Det blev en langt vanskeligere begyndelse, end nogen ønskede. Harrier blev siden en britisk eksportvare med internationalt ry. Hooker havde troet på den fra begyndelsen, også mens andre tvivlede. Hans støtte holdt projektet i live, længe nok til, at den besværlige idé kunne blive til et fly, der faktisk virkede. Under Falklandskrigen fik Harrier sit hårdeste bevis. Længe efter, at Stanley Hooker var gået på pension, viste springjetflyet, hvad hele verden havde jagtet. Derby, Amerika og andre lande havde brugt formuer på et lodret startende jagerfly uden at knække koden. Harrier stod stadig som løsningen. Uden Hooker, ingen Pegasus-motor. Uden Pegasus, ingen Harrier. Og uden Harrier havde Taskforcens sejr set helt anderledes ud. I 1967 trak Hooker sig tilbage til sit landsted nær Bristol.
Imens var hans gamle arbejdsgiver Rolls-Royce rykket ind over Bristol-firmaet og stod som en bærende del af britisk flyindustri. Så kom chokket i 1971. Rolls-Royce kunne ikke længere betale regningerne. Edward Heaths regering greb ind og købte selskabet, men ikke den jetmotor, der havde væltet det. RB 211. Derfor blev Stanley Hooker hentet tilbage. Han var manden, der kunne overbevise regeringen om, at RB 211 var værd at redde. Da han kom ind, lå moralen blandt ingeniørerne i bund. Folk pegede på hinanden og talte om, hvem der burde fyres. Endnu værre, de stærkeste kræfter var ikke nødvendigvis sat på selve motoren. Hookers første opgave var derfor brutal og enkel. Få flere folk ind. Få de rigtige folk ind. Nu sad han igen ved roret med hele programmet på skuldrene. Hooker tog folk med sig, som han stolede på fra de gamle dage. En af dem var Harry Pearson. Hans vurdering var klar. Hooker ændrede stemningen i hele afdelingen. Ingeniørerne havde været ved at miste modet, og han gav dem det tilbage. Det særlige var, at han ikke begyndte med syndebukke. Han gik direkte på arbejdet og fik en lovende motor gjort til en fremragende motor. Hvis RB 211 var brudt helt sammen, ville det have været et hårdt slag mod britisk højteknologisk ingeniørkunst. Hooker greb fat i både motoren og menneskene. For ham var drivkraften enkel. En stærk, pålidelig motor, der gjorde sit arbejde og ikke kostede liv. Det er den slags opgave, ingeniører bruger et liv på. Men verden var ikke den samme som i Hookers unge år. Dengang var ingeniørens ord tungest. Da han trak sig tilbage i 1978, var regnedrengene flyttet forrest. Før i tiden begyndte man med motorens opgave. Hvad skulle den kunne? Hvor lang tid ville tegningerne tage? Hvornår kunne de første forsøgsmodeller bygges? Hvor meget test krævede det? Først derefter kom produktion og pris. Det første spørgsmål handlede om kvaliteten. Nu, mente Hooker, var rækkefølgen vendt om. Man begyndte med prisen. Så kom produktionsdatoen, antallet af udviklingsmotorer og tidsplanen for konstruktionen. Spørgsmålet om, hvorvidt motoren faktisk var god, kom til sidst. En af dem, der kendte ham, sammenlignede ikke Hooker med Einstein, men kaldte ham tæt på et geni. Han var usædvanligt skarp og en sjælden dygtig ingeniør. Den slags findes der ikke mange af. Da krigsskyerne i 1938 samlede sig over Europa, fik Rolls-Royces fabrik i Derby en ny tyngde. Her havde virksomheden haft sit hjem fra de første år, og her blev et af de allieredes store bidrag til sejren ført frem til modenhed. Det skete gennem et nøje udvalgt hold af konstruktører, ingeniører og ledere under ledelse af Sir Arthur Sitgreaves og Ernest Hives. Arbejdet foregik ikke som en helteplakat. Det var tegnebord, prøver, fejl og stædighed, presset frem af krigens tempo. Arven fra den afdøde Sir Henry Royce lå som en målestok over stedet. Kun det næsten perfekte var godt nok. Ledelse og arbejdere kastede sig over at videreudvikle en flymotor, der kunne hjælpe demokratiernes luftstyrker med at rydde himlen og ramme fjendens industri. Motoren hed Merlin. Langt fra den umiddelbare fare for luftangreb lå et diskret landsted dybt i Derbyshires landskab. Her arbejdede Rolls-Royces planlægningsafdeling for flymotorer i streng hemmelighed, med erfaringerne fra tidligere motorer som brændstof. I Derby var den nye Merlin-motor allerede fastlagt på tegnebrættet. Nu begyndte det seje arbejde. Hovedmål skulle regnes igennem, og planer til seriebygning lægges. Samtidig snittede man træmodeller af hele motorer og kraftanlæg, så ydermålene kunne ses, måles og udfordres. Modellerne sparede tid. Frontareal, vægt, optrækkeligt understel og tyngdepunkt kunne prøves, før metal blev skåret. Derefter gik dygtige konstruktørtegnere i gang med tusindvis af arbejdstegninger. De blev selve grundlaget for prototypen. Da tegningerne skulle ud i værkstederne, måtte de mangfoldiggøres i stor fart. Derfor opstod en blueprint-afdeling, som i gennemsnit leverede 6.000 tegninger om dagen.
I forsøgsafdelingen i Derby var mandens kunnen vigtigere end selve værktøjet. Her var alsidighed afgørende, for ingen opgave lignede den næste. Blandt Rolls-Royces folk hørte disse håndværkere til de mest erfarne. Snart fik de første dele form. Udstyret var mindre specialiseret end i produktionsfabrikkerne, fordi arbejdet mest bestod af enkeltopgaver. Når flere ens dele var nødvendige, som plejlstænger, tog man en kældermaskine i brug. På kældermaskinen fulgte fræserne en hovedskabelon og skar flere ens emner på samme tid. I forsøgsfasen fandtes der kun få styreanordninger og fiksturer. Derfor blev maskinfladers retning kontrolleret på et opmærkningsbord. En ny motor blev sjældent bygget færdig fra starten. Selvom serieudgaven kunne få 12 eller 24 cylinder, kunne den første prøve nøjes med et afsnit af krumtapakslen. Fra sådan en encylindret motor kom de første sikre svar. De svar gjorde det muligt at forudsige, hvordan prototypen i fuld størrelse ville opføre sig. Når den var samlet, blev den kørt til prøvehuset. Her blev motoren koblet til et dynamometer, en slags vandbremse, som slugte hele ydelsen. Belastningen kunne justeres, så ingeniørerne målte motorens karakter ved forskellige omdrejninger og belastninger. Ved kontrolpanelet fulgte de brændstofforbrug, ladetryk, olietryk, kølevandstemperatur, omdrejningstal, effekt og en række andre værdier. Siden Merlin først blev udviklet, steg den nominelle hestekraft stødt. De senere typer ydede 2 eller 3 gange som den oprindelige prototype, næsten uden større ændringer i hovedmålene. Efter prøven blev prototypen skilt ad, og hver del gransket nøje. Viste noget tegn på for hård belastning eller slitage, gik chefingeniøren og konstruktørerne det igennem. Så besluttede de, om design, fremstillingsmetode eller materiale måtte ændres. Når motoren havde klaret de første bænkprøver, fortsatte testene med propellen monteret. Til sidst ventede flyveprøven. Merlin blev sat i et flyskrog, og Rolls-Royces testpilot gik på vingerne for at se, om motoren i praksis kunne levere det, konstruktørerne havde regnet med, og helst mere. Flyministeriet forstod, at dagen ville kræve mængder, ikke kun kvalitet. Derfor blev Rolls-Royce bedt om at bygge en stor fabrik væk fra Derby til serieproduktion af Merlin. I 1938 begyndte arbejdet på et stort, ultramoderne anlæg i Crewe. I 1939, da krigen syntes uundgåelig, bad man om endnu en fabrik, omtrent dobbelt så stor som Crewe. Glasgow blev valgt, og byggeriet der begyndte i juli 1939. Allerede i begyndelsen af december arbejdede de første værktøjsmaskiner med Merlin-dele. For at indrette fabrikkerne klogt, gjorde man noget lavpraktisk. Hver maskine og hvert stykke værkstedsinventar blev tegnet som en silhuet i målestok. Silhuetterne blev flyttet rundt på en plantegning, indtil arbejdsgangen lå rigtigt. Så blev planen fotograferet og kopierne sendt til fabriksingeniørerne. Da maskinerne stod på plads, kunne fuld serieproduktion af Merlin-motorer gå i gang. At bygge Merlin i enorme mængder uden at give køb på Rolls-Royces præcision var en sej kamp. Krigstidens mørklægning gjorde arbejdet tungere, og militærets krav til vej- og jernbanetransport gjorde råvarer sværere at flytte. Oven i det kom manglen på arbejdskraft. Løsningen blev uddannelsessteder rundt om i landet. Under erfarne Rolls-Royce-håndværkere fik både mænd og kvinder intensiv træning i højt specialiserede værktøjsmaskiner, i en del af fabrikken indrettet netop til det. For at skaffe flere konstruktørtegnere prøvede man også at uddanne kvinder med passende skolebaggrund. I Glasgow alene blev der rejst over 1.500 boliger, så motorfabrikken ikke løb tør for hænder. Rolls-Royces tradition trak kvinderne ind i det krævende tegnearbejde, og mange gik videre til værkernes tegnestuer. Men uddannelse var kun halvdelen af opgaven. Folk skulle også have tag over hovedet og komme sikkert frem. Ved Crewe og Glasgow voksede boligområder og herberger frem inden for synsvidde af fabrikkerne til arbejdere fra hele Storbritannien. Derfor blev transportselskaberne sat i sving. 126 særlige busruter kørte til et depot inde på værket og videre ud til distrikterne. Når fabrikkerne kunne blive mål,
måtte forsvaret bygges ind i hverdagen. Frivillige arbejdere fra de forskellige anlæg dannede stærke enheder i hjemmeværnet og civilforsvaret, klar mod angreb fra luften og fra jorden. Brandkorpsene kom også fra arbejdsstyrken. De blev hurtigt drevne folk med motorpumper og moderne slukningsudstyr ved hånden. Rolls-Royce havde muligvis noget så usædvanligt som sin egen bombeafdeling, parat til den farlige indsats, hvis alarmen lød. Sikkerheden stoppede ikke ved fabriksporten. For at holde arbejdsstyrken rask, blev der opbygget en egentlig lægetjeneste. Alle nyansatte kom til helbredsundersøgelse og synsprøve. På hvert anlæg fandtes klinikker og hvilerum med fast tilknyttede læger og sygeplejersker. Og for at få ledelse og gulv til at trække samme vej, blev der oprettet fælles produktionsudvalg på hver fabrik med ledelsesfolk, arbejderrepræsentanter og tillidsmænd omkring samme bord. Inden metallet nåede maskinerne, fik det en identitet. Store lagre af råmaterialer blev bygget op, og prøver fra hver indgående stang, hvert rør, hver barre og hver smedning gik til laboratoriet. Hvert parti fik sit eget nummer, som fulgte materialet gennem alle processer. Der blev også gemt en prøve, så en fejl senere i en komponents liv kunne spores helt tilbage til råvaren. Blandt de mest værdifulde materialer var letmetaller og andre legeringer, udviklet i selskabets forskningslaboratorier i Derby. Den kendte Rolls-Royce 50 til støbegods var kun en del af bidraget fra laboratoriernes forskere og teknologer. I Rolls-Royces faldsmedie blev legeret stål hamret ud døgnet rundt. De Merlin-dele, der skulle tåle de hårdeste belastninger, kom netop fra disse smedninger. Metoden gav mange præcist formede emner, og selve metallet blev stærkere i processen. Under slagene flyttede materialets indre struktur sig, så stålet blev mere ensartet og bedre til at bære store kræfter. I produktionen af Merlin-motoren fik letmetalstøberiet i Glasgow derfor en særstilling i Rolls-Royces system, måske også i verden. Støberiet fyldte 2 hele fabriksblokke med kerneafdeling, formning og rensning af støbegods. Som resten af anlægget var det lagt an til flydende produktion. Planen over hallerne og måden arbejdet blev styret på, var et stykke skarp teknisk planlægning. Her blev alle typer støbegods til Merlin-motoren fremstillet. Materialerne gav store problemer undervejs, og præstationen bliver ikke mindre af, at mange ved ovne og forme var under oplæring, en stor del af dem kvinder. Kernefremstillingen viser, hvor langt organiseringen blev presset. Arbejde, som normalt tog tid og krævede sikre håndelag, blev gjort hurtigt og forudsigeligt for oplærte mænd og kvinder. De lettere kerner blev lavet i hånden, mest af kvinder, ved kerneborer, hvor færdigblandet sand kom ned fra et transportsystem over hovedet. På den måde blev de godt 300 indviklede kerner til hver motor fremstillet. Den enkelte opgave var gjort enkel, fordi hele systemet var tænkt igennem. De tungere kerner blev lavet af mænd ved maskinerne. Flere af dem skulle ind i den øverste halvdel af krumtaphusets form, hvor de dannede ribberne omkring lejerne. Det foregik i en af de 2 store formhaller, placeret på hver sin side af ovnlinjen. Formemaskinerne var for det meste vippe- og rystetyper, drevet hydraulisk eller med trykluft, og de var lette at betjene. Formen til krumtaphusets øverste halvdel var motorens største. Med kerner og formkasse vejede den 1 ton. Antallet af kerner viste, hvor krævende støbningen var, selvom netop denne form ikke var den mest indviklede. Aluminiumslegeringen, især den kendte Rolls-Royce 50, blev smeltet i gasopvarmede vippeovne lige ved formtransportørerne. De største forme bliver fyldt fra 2 sider på én gang. Så kan støbeskærerne holdes i en størrelse, folk kan styre, og metallet får mere ens varme hele vejen gennem formen. Derfor sættes der mange store stigere på, så selve støbningen bliver tæt og sund. I denne hal renses emnerne med motordrevne save og trykluftværktøj. Først ryger indløb og stigere af. På de store emner er de så massive, at Rolls-Royce har udviklet en særlig dobbelt håndrundssav. Den skærer overskudsmetallet fra begge sider, så stykket kan brækkes rent af til sidst.
Til slut tager trykluftmejsterne grater, finner og uønskede ribber. Intet emne går videre uden kontrol. Før bearbejdningen får støbningerne varmebehandling i en gennemløbsovn på omkring 27 meter. De læsses på vogne og skubbes ind forfra. Samtidig presses et færdigbehandlet læs ud i den anden ende. Ovnen har 3 varmezoner, og temperaturen holdes automatisk inden for plus/minus 2 grader Celsius. Mange Merlin-dele laves også ved trykstøbning. Her bruges metalforme, altså matricer, og det sparer tid, fordi den samme form kan bruges igen og igen. Derefter føres trykstøbningerne på transportbånd til varmebehandling, ligesom emner fra sandforme. Trykstøbte emner kan holdes inden for langt snævrere tolerancer end almindelige sandstøbninger. Overfladen bliver glattere, og fordi formen ikke afgiver gasser, er metallet som regel mere ensartet. Så går delene videre til maskinværkstederne. I de seneste årtier er værktøjsmaskinerne blevet langt mere indviklede, men også langt mere selvkørende. Automatiske og halvautomatiske maskiner kan, selv med oplærte eller ufaglærte hænder ved betjeningen, fremstille komplicerede dele i store mængder og med meget høj præcision. Mange af de såkaldt ufaglærte eller halvfaglærte mænd og kvinder bliver i praksis specialister på netop én maskine eller én operation. Betegnelsen bruges stadig, fordi den adskiller dem fra den fuldt uddannede Rolls-Royce-operatør. På Darby Works ligger ansvaret hos de erfarne operatører bag maskinerne. De har haft en lang læretid og er formet af Rolls-Royce-traditionen. Derfor kan de stille enhver maskine op og justere den, så den bliver ved med at levere nøjagtigt arbejde, også når selve betjeningen udføres af folk under oplæring. Mange af maskinerne er udviklet af Rolls-Royces egne ingeniører. Resultatet er næsten brutalt enkelt. Dele, som en faglært mand i hånden ville behøve bunker af komplicerede tegninger for at fremstille, kan her køres af forholdsvis nye operatører, uden at slippe kravet om præcision. Krumtap-akslen er sandsynligvis den hårdest belastede del i en flymotor. Til Merlins krumtap-aksel kræves der over 140 særskilte bearbejdninger. Til arbejdet udviklede Rolls-Royce en lang række specialmaskiner, lodrette og vandrette automatiske drejebænke, maskiner til dybdeboring og slibning, samt anlæg til lapning af krumtap-aksler. Det grove smedestykke vejer omkring 113 kilo. Når akslen er færdig, er vægten nede på omkring 49 kilo. Plejlstangen er en anden del, der får hård behandling inde i motoren. Et komplet leddelt par kræver over 160 operationer. Efter hver eneste bearbejdning af en Rolls-Royce-komponent bliver emnet kontrolleret omhyggeligt, før det må fortsætte til næste trin. Kvinder viser sig særligt sikre i dette krævende kontrolarbejde. En Merlin-motor består af over 11.000 dele, og mange af de mindre fremstilles af stangmateriale på automatiske drejebænke og revolverdrejebænke. Når værktøjet først er sat op, er arbejdet gentagende. Alligevel kræver det håndelag at blive en dygtig operatør. Derfor er de stabile produktionstal bemærkelsesværdige. Mænd og kvinder under oplæring, uden tidligere erfaring fra maskinindustrien, leverer tæt tolerancearbejde efter Rolls-Royces standard. I Merlin-motoren indgår omkring 90 forskellige typer og størrelser tandhjul. Hvert eneste skal fremstilles med usædvanlig nøjagtighed. Tandformen må ramme præcist, og selve metallet skal have den rette struktur. Ellers mærkes det straks i gearnes gang. Til de skråt fortandede tandhjul bruges en særlig gearanalysator. Den måler tandprofilen og tegner en forstørret kurve, hvor selv små afvigelser fra den teoretisk perfekte form bliver synlige. Ventiler og ventilfjedre kræver samme omhu. De bearbejdes fra smedestykker, og udviklingen har fået stor opmærksomhed. De første formgivende snit på ventilerne sker på revolverdrejebænke og automater. Hoveder og sædeflader får derefter et lag af en varmebestandig nikkel-krom-legering, lagt på i flammen fra en acetylen-iltbrænder. I Merlin-motorens udstødningsventil gemmer der sig et lille varmetrik. Stilken er hul,
og halvt fyldt med natrium, som smelter ved lav temperatur. Når motoren går, slynger det flydende natrium sig frem og tilbage og fører varme fra ventilhovedet ind i stilken. Fjedrene får samme omhu. Højstyrkestål vikles i en specialmaskine, der former dem løbende og klipper dem i rette længde. Efter slibning og finish bliver de anløbet i en særlig ovn. Krumtappens lejer og plejlstængernes store ender i Merlin kører i skåle af blybronze. Skålen er af stål, men får indsat støberør, som fastholdes ved at kanten spindes om på en drejebænk. Før støbningen varmes de op. Derefter hældes blybronzen fra en præcisionsstyret elektrisk induktionsovn. De nystøbte forenger køles i en cylinder, hvor vandstråler sprøjter indad mod den. Blandt motorens letmetaldele er kompressorens rotor den mest krævende. Den kan komme op mellem 20.000 og 30.000 omdrejninger i minuttet. Ved yderkanten svarer det til en hastighed over lydens. Derfor må rotoren ikke bare være god nok. Den skal balanceres næsten perfekt, og vejen dertil er bearbejdning overalt på emnet. Og rotoren er kun et eksempel. Tusinder af andre Merlin-dele kræver hver deres fræsning, boring, slibning og finish, før de kan godkendes. For at holde tempoet oppe uden at sænke Rolls-Royce-standarden, blev maskiner og værktøjsmaskiner tænkt igennem ned i detaljen. Kontrollen fik samme behandling. Ingeniørerne udviklede målelager og avanceret inspektionsudstyr, der kunne løfte den normale præcisionsmåling et trin videre. Hver af Merlins 11.000 enkeltdele bliver ikke bare set efter én gang. Den bliver kontrolleret igen og igen gennem hele fremstillingen, og til sidst følger en grundig slutinspektion. På hver fabrik findes mindst ét klimastyret standardrum. Her bliver de målelager og kontrolapparater, som bruges til Rolls-Royce-motorerne, løbende sammenlignet med standardlager og præcisionskomparatorer. Nøjagtigheden ligger omkring 1/4 mikrometer. Først når de færdige dele når frem til delmontagen, begynder motoren for alvor at ligne en motor. Delmontagen er lagt an som selve bearbejdningen. En fast rækkefølge, hvor intet skal opfindes på ny ved bænken. Bænkene står i linjer mellem lagrene med færdige dele og de store motorlinjer. Et emne vandrer fra hånd til hånd. Snesevis af arbejdere lægger hver sin del til eller udfører netop deres operation, så enheden er færdig ved linjens ende. Større samlinger som kompressoren bygges for sig. Derfor kan de sættes i motoren som komplette enheder. For enden af delmontagelinjerne tager samleværkstedet over. Her kommer underenhederne ind på de rigtige steder og bliver til hele motorer. Arbejdet begynder med krumtaphuset, som allerede har fået tapbolde og cylinderbolde monteret ved delmontagen. Midt gennem motorlinjen løber et skinnespor i bænkhøjde, så motoren kan skubbes fra station til station. Ved hvert sidespor sidder en drejeskive. Den gør det muligt at køre motoren væk fra hovedlinjen, mens montørerne arbejder, og samtidig holde strømmen af nye motorer i gang. Ved hver station kommer endnu en del på. Mens motoren glider ned ad linjen, får den sin form trin for trin. Specialiseringen er den samme som i de andre afdelinger. Hver opgave klares af et hold, der kan netop den del, og derfor bliver nye folk hurtigt sikre i arbejdet. Ved linjens ende gennemgår en inspektør den færdige motor. Numrene på de enkelte komponenter bliver noteret, og hele motoren får sit eget nummer. Fra det øjeblik har den en identitet. Den får også en logbog, hvor resten af dens historie skal skrives. Først venter prøvestanden. Hver eneste Merlin køres, før den slippes til tjeneste. Ministeriet for flyproduktion kræver hårde prøver for motorer til Royal Air Force og flådens luftarm. Flere timer ved den angivne ydelse, fulgt af korte perioder med maksimal kraft. På prøvestanden skriver testingeniørerne motorens opførsel ned med stor omhu. Og selv når en motor har bestået, kan den blive sendt tilbage og skilt ad med det samme. Det sker med en bestemt andel af motorerne. Selve kørslen viser, at hver del kan udføre sin opgave. Adskillelsen skal vise noget andet.
at intet er blevet overhedet eller overbelastet, og at fremstillingsstandarden holder efter belastning. Når motorerne igen er samlet, er de klar til aktiv tjeneste. Alligevel er arbejdet ikke helt slut. Kort før krigen stod én ting klart hos Rolls-Royce. Motoren kunne ikke længere behandles som en løs del, der bare blev boltet på flyet. Hvis besætningen skulle være sikker, måtte hele den indkapslede kraftpakke tænkes færdig i Derby, klar til at møde flykroppen som én enhed. Den løsning, hurtigt aftagelig og udskiftelig, blev regnet blandt britisk luftfarts store bedrifter under krigen. Og Rolls-Royces krigsindsats stoppede ikke ved selve motorerne. Allerede tidligt i krigen viste værkstederne til skadede motorer sig alt for små til virkeligheden. Det måtte løses hurtigt. Rolls-Royce kastede sig over eftersyn og reparationer, og kurven skiftede karakter. Fra nogle få hundrede istandsatte motorer i 1939 nåede man over 18.000 i løbet af 1944. Samtidig uddannede Rolls-Royces instruktionsskole i Derby næsten 17.000 mennesker i brug og vedligeholdelse af virksomhedens motorer og andre produkter. De elever var ikke kun mekanikere på britiske baser. Blandt dem var piloter, flyvemaskinister og jordpersonel fra Royal Air Force, Fleet Air Arm og fra mange allierede luftvåben. Rolls-Royce viste også sin spændvidde til søs. Der blev udviklet en hurtigtskydende kanon på 40 mm til motortorpedobåde og lignende fartøjer, og Merlin-motoren blev tilpasset de hurtige både. Senere kom Meteor, en ændret Merlin uden kompressor, bygget til den første prototype af en ny kampvogn. Da den stærkere motor kom i prototypen, ændrede kampvognen karakter. Effekten var så markant, at Rolls-Royces ingeniører blev bedt om at hjælpe med selve køretøjet, ikke kun motoren. Samarbejdet førte til Cromwell-kampvognen, der blev berømt under fremstødet fra strandhoderne i Normandiet mod Rhinen. Her kunne hele organisationen se sin del af sejren. Arbejdere, konstruktører, ingeniører og ledelse havde alle båret noget afgørende, mens Storbritannien havde mest brug for det. Efter krigen kunne hænder og hoveder igen rettes mod en fredelig verdens behov. Det skete næsten med det samme. I oktober 1945, kun 2 måneder efter kampenes ophør, var det en jet-turbine fra Rolls-Royce, der skar gennem den britiske himmel og tog verdensrekorden i hastighed. Omkring 975 km i timen. For civil luftfart pegede det fremad. Spørgsmålet var, hvilke nye principper for motorer og fremdrift Rolls-Royce nu ville kaste sig over. Videnskaben havde stadig mere i vente, og Rolls-Royce ville prøve at omsætte de nye principper til metal, brændstof og fart. Men næste spring begyndte ikke med en klassisk værkstedsmand. I vinteren 1938 trådte en mand ind i det larmende, rodede centrum af Rolls-Royces fabrik i Derby. Han indrømmede åbent, at han manglede praktisk ingeniørerfaring. Alligevel bar han noget andet med sig. En måde at regne på, som snart skulle få betydning langt ud over fabriksgulvet. Stanley Hooker havde grader i matematik og fysik og en dyb teoretisk forståelse af aerodynamik. Midt i krigsproduktionens brøl fik han et stille kontor og rettede blikket mod Merlin-motorens besværlige indsugning. Hvor andre så rør, tryk og varme, satte Hooker tal på luftens bevægelse. Beregningerne pegede mod en 2-trins kompressor, der kunne presse store mængder tæt luft ind i forbrændingskamrene, også højt oppe, hvor motorer ellers mistede pusten. På den første prøve virkede løsningen. Supermarine Spitfire fik med et omkring 113 km i timen ekstra, og et kamploft løftede med omkring 3.000 meter. Det gav britiske piloter den højde og smidighed, de behøvede mod Focke-Wulf 190. Hooker standsede ikke ved stempelmotoren. Han støttede Frank Whittles tidlige jet-turbine og var med til at føre Rolls-Royce ind i en ny kraftalder, hvor hastighedsrekorden faldt, før krigens støv havde lagt sig. Britannia blev reddet. De enorme Olympus-motorer blev skabt til Vulcan-bombeflyet og Concorde, og bag det hele stod en ingeniør ved et tilfælde, drevet af en sjælden intuition. I arkiverne følger vi hans usædvanlige karriere,
Fra værkstedets rå håndelag til de valg, der med hård hånd trak luftfarten ud mod den supersoniske grænse. Det er historien om en stor flyingeniør, en mand, hvis arbejde satte spor i et helt århundredes flyvning.